Hvem er det der, der drømmer på min bro? Det er den mindste bakkepose. Nu kommer jeg efter dig. Åh nej, den anden, den er tykkere og federe. Så er det kåle. Trip-trap. Ah, hvor dejligt. Trip-trap. Hvem er det, der drømmer på min bro? Det er den mindste. Den mindste bukkebrus. Nu kommer jeg æder dig. Åh nej, vi er til den anden bukkebrus. Så er det godt, ja. Trip-trap. Hvem er det, du drømmer på min bro? Det er mig, den store. Nu kommer jeg æder dig. Nej, fordi jeg stanger dig. Plask. Kan du gøre det?